Dette en dokumentar lavet af DR. Den lavet i samarbejde med Gerlev Idrætshøjskole. Dokumentaren handler om Gerlevs crew. Gerlevs crew består af 6 unge mennesker. DR har fulgt dem i 6 dage for at få et indblik i deres hårde og travle hverdag. Det er jo, vi har jo et kæmpe ansvar i, at det er jo os, der præsenterer skolen for alle gæster udefra. Så det skal altså virkelig bare, det er os, der skal stå klar og tilbyde dem vores hjælp hele tiden. Og det kan godt være virkelig hårdt, men også, det er også virkelig fedt nogle gange, at man skal stille alle mulige ting klar. Og det skal bare stå skinnende rent og klar, til, så de bliver virkelig glade for at se vores fine, fine skole. Lav, hvad fanden laver du? Det skal jo stå lige foran kniven. Ja, så vores primære funktion her på skolen, det er at hjælpe kontoret og give dem informationer omkring skolen. Så når vi får en opgave derfra, så er det vigtigt, at vi gør det hurtigt og præcis. Så giver vi de bedste mulige informationer til kontoret, for ellers vil der være røv og nøgler. Vi skal ikke forstyrres. Nej, vi skal bare gøres med det samme. Fuldstændig. Præcist, kort og godt. Hvad, Lave? Vil du ikke med ud og køre i golfvognen? Jeg skal lige have talt de her kasser papir op. Nej, jeg kan bare sige, der er 30 eller sådan noget. Okay. Ja, en af delene med at være crew, det er jo, at vi har fået en nøgle, som kan åbne op til det meste af skolen. Hvilket selvfølgelig er en stor tillidssag fra skolen at kunne give til 6 unge mennesker, som ikke har været her i særlig lang tid. Men jeg føler, det er et ansvar, som vi alle sammen har taget på os, og som også alle sammen har faldet os naturligt at have det her ansvar. Genialt, det er bare sådan lige ligger på hylden lige til at tage. Det er så nemt. Du kan godt. Og de er gode. Den er små. Ej, de er gode. Ja. Skal vi se igen? Ja. Ja. Nu skal løse. Ja. De er gode. Ja, de er mega gode. Altså, vi har jo boet på skolen i næsten 10 måneder nu. Og derfor føler vi virkelig også, at det er blevet vores hjem. Helt sikkert. Og vi passer virkelig på den, fordi det er jo en gammel skole. Altså, skolen har jo lige haft 80 års jubilæum. Det er sjovt at tænke på, at der nogen skal være nogen efter os. Ja. Og det skal vi også passe på skolen, for den skal være fin, når de kommer. Helt bestemt. Ja, det synes jeg virkelig er meget vigtigt. Hej. En af vores andre opgaver, det er at sidde i Gerlev Legepark og caféen deroppe. Og sådan ligesom passe og styre legeparken og caféen. Og der er det vigtigt, at vi er meget imødekommende og åbne og ligesom er på. Fordi vi ligesom er Gerlev Legeparks ansigt udadtil. Ja, så det er jo igen et ansvar, det synes vi virkelig har taget på os, og prøver at leve op til, og det synes jeg, vi gør. Ej, hvor spændende! Så er de jo blevet en mand færre over på kontoret, og det har også bare krævet, at vi har skulle lægge mange flere kræfter i derovre, og der har Søren virkelig taget en kæmpe tørn der, og
også misset en masse timer, som han selvfølgelig gerne ville have været til. Det er super ærgerligt. Og han gør et virkelig godt stykke arbejde derovre. Uden ham, så ville de sgu ikke have klaret det forår her, det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Og derfor hjælper vi ham altså også, hvor vi kan. Ja. Det gør vi. Tager du ikke telefonen? Ja, okay. Ja, det er kontorlife. Hvad kan jeg hjælpe med? Vi har en lukkerunde hver, alle sammen, hvor det jo selvfølgelig er vores pligt at holde skolen sikker, også for eleverne. Så det er jo vigtigt for os at få lukket vinduerne og låst dørene, og så eleverne føler, at de kan sove trygt og føle sig sikre. Det er en meget vigtig del af vores job. Så i forhold til lærerne, så har vi jo haft endnu længere tid til at lære dem at kende endnu bedre. Også fra nogle helt nye vinkler. Tidligere har det bare været, hvad skal man sige, lærere i undervisningsformer, og så selvfølgelig også i weekenderne. Ja. Men nu ser vi dem også som kolleger og ser dem bag kulisserne, som bare gør, at vi får endnu mere respekt for dem. Nu har vi jo så været her i 10 måneder, så vi har haft vores tid på Gerlev, og nu føler vi, det er tid til at komme videre. Ja, vi føler virkelig, altså, at vi har rykket os, mens vi er crew nu, og det er en virkelig god oplevelse sådan at se, hvordan skolen fungerer og arbejde rigtig hårdt. Og så tænker vi, at nu er det altså tid til at give ansvaret videre til 6 nye ansvarlige unge mennesker, ja. som kan bringe vores hårde arbejde videre og få skolen til at køre rundt. Bring ny energi til. Ja, helt sikkert. Ja. Det var godt, I kom. Hvad fanden har I forestillet jer? I er fyret! Du må sgu da ikke ligge i graven, Torleif. Hvor var han?